tidligere på RSA. Okay, Emma, det jeg tænker, det er, at du ved op noget. Du kommer til at dø, Jakob! Nej! Idiot! Hej alle sammen, I kender resten. I dag der har vi min kæreste i studiet. Normaltvis der vil jeg jo have kendte YouTuber på showet, fordi at showet hedder kendte YouTuber. Men hun tvang mig nærmest. Holdt mig fast i bollerne, mens hun kvælte mig i hendes patter. Jeg vil også være med. Jeg er også kendt. Det er jo min fødselsdag onsdag. Fint! Her er din video, så din babygirl. My babygirl. Ja, altså i Amerika og England, der kalder man sin kæreste for babygirl. Hvorfor man vælger at kalde sin kæreste for noget, man ikke burde tænde på, når man er voksen, det må guderne vide. Men hvad hedder det, skat? Du er startet på YouTube. Eller selvfølgelig er du startet på YouTube, ellers kunne jeg jo ikke lave en kendte YouTuber på dig. Du plejer hele tiden at sige til mig, at du har lidt svært ved at komme på idéer til din kanal. Hvad med at lave en roomtour-serie, hvor folk de lærer de yndige børn, du har boet nede i kælderen at kende? Et barn per episode. Hvis nogen af dem selvfølgelig dør af sult, så sparer vi jo bare produktionspenge på næste episode. Hvad vil du kalde sådan nogle videoer? Former for idéer. Det lyder pissegodt, skat. Jeg overvejede lidt, om vi skulle lave en fortællelse på den serie, hvor vi lader børnene komme ud og se verden fra vores vinkel af. Det gider vi ikke. Nej, okay. Lad os snakke om vores forhold i stedet. Din første 5 minutters indtryk af mig. Var du nogensinde på vej til at give op på mig? Cirka halvvejs. Wow, allerede inden for 5 minutter. Jeg kan mærke, at du har en masse vrede imod mig. Hvornår startede det? Den dag jeg blev født. Hvordan fanden kan det nogensinde give mening? Jeg stalker sgu da ikke babyer for helvede. Kan jeg ikke bare få et lille smil frem? Nå ja, altså. Du forsøgte. Kan vi snakke om den gang vi mødte hinanden for første gang? Hvor var det du fandt mig, skat? Billigt til 30 kroner. Ja, og jeg må sige, at jeg virkelig også faldt pladask for dig. Altså, du er virkelig en hjælpende hånd, når vi skal rydde op i lejligheden og sådan. No effort made. Og jeg elsker, når du visker de der ord ind i mit øre. Dit store fede piksvin. Og du er jo helt vild, når Lille John han kommer frem. Får alle til at danse rundt. Ja, fordi den er jo så stor, så stor. Eller lille? Nå, du lyder til nærmest, at du har givet helt op på mig. Ingen fremtidsplaner, som at vi måske skal giftes en dag. Ej, ad. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så kan I vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være et link til min kærestes nyeste video. Gå endelig ind og tjek den, og like den, og abonner på hendes kanal. Det kan godt være, at min mobil ikke var helt enig i det. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig på mandag. Eller på lørdag, hvis vi mødes til Guldtuben. Det bliver en brav af en fest. Altså, min kæreste, hun kommer jo på den røde løber, så det bliver i hvert fald en brav af en fest.